meget vigtigt for os børn og unge at følge godt med i timen, lave vores lektier, hænge godt sammen socialt og få hverdagen til at køre rundt på skolen. Der forekommer problemer senere hen, hvis du ikke følger med i skolen og laver de ting, du skal. Da du var mindre, havde du sikkert en drøm om, at du gerne ville på gymnasiet senere hen og blive student. Men du skal knokle hårdt og arbejde for at kunne opnå den drøm. Gymnasium eller folkeskole for den sags skyld er ikke en leg eller nemt at komme igennem. Bruger du flere timer i skolen på at sidde med computer eller telefon og chatte med diverse venner? Bruger du meget tid på at snakke med din sidekammerat eller lave alle mulige andre ting, du ikke burde? Så er du også selv skyldig, at du kommer bagud. Jeg har selv brugt min 9. skoleår forkert. Jeg brugte lang tid med telefonen fremme i timerne. Jeg kunne sågar finde på at rejse mig op og gå ind i en anden klasse for at snakke med nogle veninder. Det var sådan set ikke, fordi jeg ikke ville lave noget, men jeg havde bare meget svært ved alting, og hver gang jeg spurgte om hjælp, havde jeg bare fået at vide, at jeg bare kunne sætte mig ned. Matematik har altid været det fag, der har været sværest for mig. Jeg har brugt mange timer herhjemme på at sidde og glo ned i et træls matematikopgave, fordi at jeg netop ikke kunne få hjælp. Hvis jeg sagde noget forkert, kunne læreren finde på at vende øjen eller grine af mig, og det samme kunne de med alle de andre elever. Det var nok en af de grunde til, der gjorde, at jeg holdt mig meget tilbage, og jeg er ikke den åbne person, der bare rækker hånden op i timerne. Jeg er så nu kommet et sted hen, som jeg er rigtig glad for at være på. Jeg arbejder seriøst og knokler hårdt for at få tingene til at fungere. Og jeg er endda blevet glad for at gå i skole nu. Jeg er nu efter lidt tids overvejelse kommet frem til, at jeg rigtig gerne vil på HX. Og jeg ved, at hvis jeg kæmper for det, vil jeg kunne opnå den drøm, jeg havde som lille om at blive student. Og jeg ved, at alle vil kunne komme dertil, hvis bare man har viljestyrke nok og modet til at kunne gøre det. Jeg vil helt klart opfordre alle til at følge med i skolen, og ellers bare tage det stille og roligt til tingene, som de kommer. Budskabet med den her tale er, at man bare skal tro på sig selv og have viljestyrke nok til at kunne gå igennem alt det, der nu skal til.